Nu har jeg desværre en lille kedelig nyhed for alle jer, der er rigtig tørste. Det er, at vores stadionsanlæg er først klar om 15 minutter igen. Under en strømfejl. Men inden da, så har jeg en lille overraskelse. Og det er mest overraskende for den person, som bliver råbt op. Det er, at vi har selvfølgelig samarbejdspartnere. Der findes andre promotions i Danmark, som laver et stort stykke arbejde for MMA og så videre. Næste uge i Esbjerg, der er noget, der hedder Clash of Warriors 4. Og en af mændene bag det, godt nok er han ikke særlig stor, men han gør stor nummer ud af sig selv, og han har fødselsdag af Daniel Laursen. Jeg vil gerne komme op i buret lige nu. Det tager lidt tid, for han har ikke så lange ben. Og så har han fået lidt at drikke. Og så er han fra Esbjerg. Han er oddsene imod sig. Daniel Laursen, han fylder 31 år der, og ikke gang med det. Den stakkels mand er også lige blevet gift. Og så har vi en lille overraskelse til ham. Mr. DJ, vil du spille en... Og vi har en lavkage til Daniel Laursen. Næste lørdag, der er Clash of Warriors 4 på Tobakken. Det bliver et fremragende show. Jeg er der højst sandsynligt også til at kigge på. Men nu kommer vi til det hele, det drejer sig om. Fight fans. Er I klar til kamp? Vi har fighters stået om bagved, der er helt vildt for at komme i gang. Det så jeg lige før, så jeg spørger igen. Fight fans. Er I klar til kamp? Godt så! Første kamp, det er MMA minus 75 kilos klassen. Først til buret i det blå hjørne, det er Niels Takkelsen. I det røde hjørne, han kommer til buret her. Tag godt imod Abdul Ibrahim. Minus 75 kilo klassen. Det er 2 gange 5 minutters runder. Jeg introducerer først i det blå hjørne. Han er 26 år gammel, 180 cm høj, vejer ind på 76,7 kilo. Han er fra Silkeborg Taekwondo. Han er opvokset og trænet på Grønland. Mine damer og herrer, Niels Greenland Hunter Takkelsen! Hans modstand i det røde hjørne. Han vejer ind på 77,8 kilo. Han er fra Amami Malmø. Tag godt imod Abdul Ibrahim! Og der kom i gang, så er kamplederen Damir. Kom så! Kom med den guillotine!
Bra, öppna upp den där, öppna upp den. Bra där! Så ja! Slå! Slå Rio! Akta armen bara, akta armen! Passera först! Akta den där armen, bara lugn! Där ja, bara slå där, slå upp! Så ja! Där ja, fint! Mycket fint Rio! Igen! Igen! Där ja! Mycket fint! En i huvudet också Rio! Tryck upp honom där mot den här! Tryck upp honom där! Där ja! Där ja! Där ja! Fortsätt! Där ja! Igen! Där ja! Där ja! Bra! Där! Passera armen! Passera benen! Passera benen sa jag! Där ja! Akta dig där! Så ja! Där ja! Slå! Joe, gå in på den! Gå in på den! Håll den kvar benen och så nu! Godnatt! Tryck! Godnatt! Håll! Han kommer! Håll, han är slut, håll! Nej, han är slut! Mycket bra Rio! Hjälp han upp! Shit. Jeg giver lige begge brænder en hånd. Mine damer og herrer, vinder på Rear Naked Choke i det røde hjørne, Abdul Rio Ibrahim! Og mellem hver kamp, så har vi cirka 5 minutter pause, så vi har chance for at købe lidt øl. Men husk at holde øje med temasangen eller lyt efter den, og så går det i gang med næste kamp.